Anna. Hej. Hvad forventer du af kampen i dag, hvor vi skal spille mod Kolding? Jeg forventer, at det bliver en spændende kamp. Jeg synes, alle kampe er lege for mig, fordi det er min første sæson i TTH. Hvad skal der til for at vinde kampen i dag mod KF Vejen? Vi skal fokus på os, på os selv, og vi skal spille som et hold. Mm. Har du husket at tippe på kampen i Vestjysk Bankspillet? Ja, det har jeg. Og hvad har du tippet? Jeg tippede, at vi vil vinde 29-25. Det var godt. God kamp. Tak.